Hej og velkommen tilbage til AG Development. I dag viser jeg jer vores nye Pawnshop script. Her ser vi menuen som almindelig spiller. Itemsene kan nemt ændres i config.lua. Som ansat får I 3% ekstra oveni. Det skaber incitament til at sælge til en medarbejder. I får begge noget ud af det. Der er også en sælg alle knap, som gør det lidt nemmere at sælge flere genstande ad gangen. Nu skifter vi til ejerperspektiv. Her kan I se fyresystemet og selvfølgelig ansætte nye.